måske med at have en lille tur eller hvordan? Jeg var vild med den her bil. Godt. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag er sponsoreret og betalt af Paramount Pictures. I dag skal jeg lave en sygt anderledes, men også en sygt spændende video, fordi jeg skal nemlig prøve at genskabe en trailer fra en film. Og den film, jeg skal genskabe traileren på, det er den nye film, der kommer nu her den 3. januar. Det hedder Bumblebee. Filmen har altså premiere den 3. januar, men den har faktisk forpremiere den 2. januar, hvor jeg skal holde et lille meetup, som man kan komme med til. Men først og fremmest lige kort om filmen, så er det en den nye Transformers-film, som hedder Bumblebee, som har den her lille Volkswagen Beetle med i sig, som så bliver til en Transformer. Ja. I kender nok godt det univers. I kan nok også forstå, hvis det har været lidt svært at lave den her trailer, fordi Transformers jo ikke sådan lige er det nemmeste at få med i. Så I må lige bære over med mig på det punkt, men jeg har i hvert fald prøvet mit allerbedste for at lave en nice trailer. Men selvom at Bumblebee er en ny Transformers film, så er den så lidt mere sådan humoristisk og har lidt mere sådan kærlighed med i sig, fordi at sådan hende her Charlie, som er Hailee Steinfeld, altså Charlie bliver spillet af Hailee Steinfeld. Sådan Charlie og Bumblebee danner sådan et bånd til hinanden, det ville være mega cute. Hvis I godt kunne tænke jer at komme ind og se Bumblebee den 2. januar sammen med mig til forpremieren, så skal I bare gå på min Instagram og deltage i konkurrencen derinde. Men det var egentlig alt det, jeg lige havde sådan at sige om det, og så håber jeg bare sindssygt meget, at I kunne lide at se, hvordan jeg lige har genskabt den her trailer, selvom det var sindssygt svært. Det kan være, at Charlie har hendes Bumblebee, men jeg har altså også min Bumblebee. I'm Charlie Watson. I'm 18. Today, actually. Is the Beetle for sale? Yours, kid. Didn't I was smoking? Happy birthday. Skal I med at have en lille tur, eller hvordan? Åh, hvad, man? Du skal gøre det der, det var det, vi snakkede om. So you have no idea where he came from? No idea. Well. Oh, I'm good. Now I'm good, thanks. Min måde at genskabe den her trailer på. Det var lidt svært, kan jeg godt fortælle jer. Men jeg håber egentlig bare, at I kunne lide at se med, og I kunne lide at se den her lille trailer og den her lille video, som jeg havde lavet. Og så håber jeg bare, at vi går ind og deltager i konkurrencen på Instagram, så vi kan få en mega hyggelig aften og se Bumblebee og hygge os mega meget. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video her. Jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide den. Og nu kommer der bare nogle sygt grinerne fraklip, så se med her, og så ses vi bare. Hej! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Anders kanal. I dag er vi på Bumblebee-optagelser med den her flotte bil, og den her flotte bil. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Jeg var vild med den her bil. Der var det. Meget flot. Hvordan skal jeg gøre sådan? Måske skal mit ansigtudtryk være til gødelsen. Måske skal du se sådan lidt... Her sådan ja. Hjem, sådan der. Ja, rigtig flot. Sådan en intens blik. Du ser bare mere cute ud lige nu, end du ser sådan skrækket. Jeg er sådan... Ja. Ej, hvor er du køn. Og så måske lukke øjnene, og så åbne dem og kigge sådan helt... Vildt godt. Goddag, Hans. Ej, hvor er du ansvar. Nå, hele sejlen havde nok lidt glemmer, end jeg havde. Ja, det er ja. Det er sjovt, det her. Det er måske en anden nøgle. Så går den godt. Vildt godt! Nej, nej. Ej, kommer ikke ud og køre den her bil. Tænk, at nogen har kørt den her bil herhen. Ja, det vil jeg ja, nogen har kørt den fra et eller andet sted langt væk fra København herhen. Den kan ikke køre motorvejen, for den kan kun køre sådan 40-50 km i timen. Jamen, så må de have kørt på skørt. Landevejen. Jeg ved ikke noget om biler. Skal I med at have en lille tur, eller hvordan? Så vild med den her. Åh, jeg har en virkelig vild måde nede på jorden lige nu. Godt, Hans. Og så kig sådan drømmende ud. Tre gange skal du trykke på speederen.
Ja. Hvordan starter, eller hvad? Det er lidt uhyggeligt at trykke tre gange på speederen, når man er så her. På begge. Skal den over? Den er i gang. Det er stok. Okay. Hvad sker der? Hvad bakker jeg egentlig? Hvad bakker jeg? Det ved jeg ikke. Godt dans.